rigtig hjertelig velkommen til den her video. Det kommer til at blive sådan lidt en live update video. Jeg har ikke filmet i mega lang tid. Det må være et års tid. Og samtidig har jeg heller ikke været særlig aktiv hverken på mine sociale medier eller inde på min blog. Og for at sige det mildt, så er det ikke min gode vilje. For jeg savner det rigtig meget. Jeg savner bloggen, og jeg savner det at kunne udtrykke mig og være kreativ på den her måde med det her skrive- og filmeunivers, som jeg af en eller anden grund er lidt draget af. Det er egentlig også derfor, jeg sidder her i dag, fordi jeg har ikke givet slip på det her. Det er noget, jeg rigtig gerne vil fortsætte med og se, om jeg ikke kan få lidt op at køre igen. Så derfor så tænkte jeg, at jeg ville starte med ligesom at lave en video, hvor jeg fortæller lidt om hvad det er, der foregår i mit liv, hvad der er sket her igennem det seneste års tid, og hvordan jeg har det med det, og hvordan jeg har det sådan generelt. Så ja, det synes jeg egentlig bare, at jeg vil komme i gang med. Altså, man kan sige, der er sket mega meget det sidste års tid i mit liv. Hvis vi går et helt år tilbage, til marts 2018, så gik jeg stadigvæk sygemeldt på det tidspunkt. Begrundelsen for min sygemelding var egentlig depression. Det var den diagnose, jeg første gang blev stillet, og det er også det, jeg så ligesom gik i behandling for det første lange stykke tid. Men fik så i starten af året sidste år en ny diagnose, som gjorde, at jeg også fik en ny behandler. Og det har, det har i hvert fald gjort rigtig, rigtig meget ved mig. Hun har i hvert fald sat skub i nogle ting inde i mig, som har gjort, at jeg har rykket mig helt vildt på det sidste år. Det kan jeg både føle, og jeg kan sådan, jeg tror også, at mange andre kan se det. Samtidig med, at der ligesom er sket denne her udvikling, så har jeg jo også datet min kæreste. Eller det gjorde jeg dengang tilbage i marts sidste år. Der datede jeg min kæreste, og vi var nok på vej til at blive lidt mere seriøse, men stadigvæk skulle vi nok sådan lige se tiden lidt an, fordi han har også en datter, og det gør bare, at der er nogle flere ting i det, som skal overvejes, og man skal ligesom være lidt mere sikker, før man ligesom springer ud i et forhold. Så, men vi datede i hvert fald tilbage i marts sidste år, og der gik et par måneder, tror jeg, at da vi kom til juni, der var vi på en rigtig lækker ferie sammen, som jeg tror, vi sådan lidt begge to så som en sådan afprøvelse, eller hvad man skal sige, sådan lidt for at se, om vi virkelig var altså, seriøse med det her. Og jeg tror bare, vi begge to, altså der var ingen tvivl, da vi kom hjem. Vi ville stadigvæk bare super gerne være sammen, så der gik et par uger, før jeg så ligesom fik lov at møde hans datter og bagefter hans forældre. Og så kan man se, efter det, så gik det bare sådan mega stærkt. Jeg flyttede ind hos ham. Her har jeg boet siden... nu skal jeg lige tænke mig om. Siden nok midten af august sidste år, så der gik heller ikke ret lang tid, før vi ligesom flyttede sammen. Det føltes bare meget, meget rigtigt. Det føltes ikke som om, det gik for stærkt, fordi det hele det spillede bare sammen. Og hans datter har taget mega godt imod mig. Vi har fået et rigtig godt forhold til hinanden. Så jeg tror heller ikke, altså ingen af os var i tvivl om, at det var det rigtige at gøre. Og for hende føltes det nok også lidt naturligt, eller... Jeg ved ikke, om man kan sige, det føles naturligt, når der flytter en ny kvinde ind i hendes hjem, hvor hun tidligere har boet sammen med både hendes far og hendes mor. Men det føles i hvert fald som noget, der også var godt for hende. Så jeg har boet her siden august sidste år. I september, der startede jeg på sygeplejerskeuddannelsen. En beslutning, jeg var lidt usikker på, jeg ville det rigtig gerne, men jeg var mere usikker på sådan det der med, om jeg var klar til det, fordi på det tidspunkt havde jeg trods alt været sygemeldt i halvandet år, hvilket jeg er mega lang tid, og jeg havde haft rigtig mange op- og nedture psykisk, det har jeg så også stadigvæk, men det er sådan lidt noget andet, kan man sige, fordi lige nu har jeg en meget mere stabil hverdag, end jeg havde dengang. Men jeg var meget usikker, men jeg startede op på studiet,
med stor støtte fra min omverden og mine forældre, fra min kæreste, fra min behandler, fra alle. Og det har i den grad vist sig at være en rigtig beslutning. Der har været mange hårde perioder, og det er også særligt siden jeg startede på studiet, at jeg virkelig slet ikke har haft tid til at være på de sociale medier. Jeg har ikke engang rigtig haft tid til at være sammen med mine veninder, fordi at min hverdag lige pludselig handlede om at komme i skole, få læst lektier, få min hverdag til at fungere herhjemme sammen med min kæreste. Og altså, der er bare også en masse at se til, når der lige pludselig er et barn involveret. Ikke at det gør altså, tingene... Jeg vil ikke sige, at det gør tingene hårdere eller sværere. Det gør bare, at der er mere, der skal passes ind. Fordi jeg føler mig beriget på så mange punkter over, at der er sket de her ændringer i mit liv. Jeg er så taknemmelig og glad for, at de her ting er sket. Og det sidste halve år, ja, det må jo så snart være mere end det, jeg har boet her. Altså, selvom der også har været op- og nedtur, så har det bare været meget mere stabilt og dejligt. Så altså sådan overordnet set, så er tingene gode. Der sker stadigvæk mange ting. Altså, jeg bøvler stadigvæk lidt med at finde den her balance i hverdagen. Og få plads til at gøre alle de ting, som jeg gerne vil have plads til. For det er jo heller ikke altid, man kan få plads til alle ting. Men i hvert fald er der nogle ting, jeg stadigvæk kæmper for at få... få prioriteret ind, uden at det ligesom skal gå ud over for meget andet. Så der er sådan lidt et puslespil i gang, det der med, hvordan får jeg tid til veninder, samtidig med, at jeg går i skole, samtidig med, at jeg har min kæreste og hans datter, som jeg gerne vil have et godt familieliv sammen med. Så der er mange ting, men ja, for ligesom at koge det hele ned til noget lidt kortere, så er det, at jeg har det godt. Jeg har haft mange op- og nedture, men overordnet set, så har jeg det rigtig godt. Og især det sidste stykke tid, er der bare kommet ro på nogle ting, som gør, at lige nu glider hverdagen bare meget nemmere for mig. Og det er også det, der gør, at jeg også lige pludselig har fået overskud til også at begynde at filme lidt igen. Og forhåbentlig også få skrevet nogle indlæg til bloggen, fordi der er mere overskud at tage. Og det er bare en mere sådan... afklaret, rolig Louise på en eller anden måde, som sidder her i dag. Så ja, der er sket rigtig meget det seneste år, og jeg har ikke droppet mine ambitioner om at fortsætte med at filme og fortsætte med at skrive, men jeg har en anden hverdag nu, som gør, at det er lidt svært at finde tid til. Altså man kan sige, det var jo sådan lidt en hurtig gennemgang af, hvad der er sket det sidste år. Men i hvert fald, så synes jeg bare, at det vil være en god måde lige at starte op igen på ligesom at forklare, hvad det er, der har været sket igennem det sidste år. Sådan, så I ligesom også har en idé om, hvad er det for en person, der sidder her i dag. Altså det er stadig mig, men jeg har jo nogle andre prioriteter. Jeg lever lidt et mere sådan voksent liv, end jeg gjorde tidligere. Så det kommer nok også til at afspejle sig en lille smule i noget af mit indhold, både her på YouTube og inde på bloggen. Men jeg tænker umiddelbart, at det kommer til at være nogle forandringer i den sådan positive retning. Ja, at jeg måske vil kunne få lavet noget lidt mere sådan indholdsrigt indhold. Kan man sige det? Det ved jeg ikke. Men jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Så der kommer nok til at forhåbentlig til at være lidt mere indhold fremover. Jeg vil nok prøve at se, om jeg ikke kan få lagt en video ud i ugen, men jeg vil på ingen måde garantere noget. Jeg tror faktisk, at det var sådan det, jeg egentlig havde lyst til at sige. Og så håber jeg jo egentlig bare, at I derude også har det rigtig godt. Og at I måske har lyst til at følge med her fremover. Det skal I i hvert fald være, så hjertelig velkommen til. Og så må I have det rigtig godt. Hej hej.